Det er Steffen, der lige er blevet overmandet af hans 2 nabokatte, Tom og Jerry. Tom, som er længst ud til højre, mest mørk. Han er så glad for Steffen. Og så kom Jerry lige løbende også. Og det er altså nogle store Maine Coon-katte. Så bliver han af, hva'? De er bare så søde, og de er simpelthen så glade for Steffen, begge to. Men specielt Tom er slet ikke så fedt, så han har snakket med Steffen. Han er vildt hengiven overfor ham, det er jo dejligt. Og de er så kærlige begge to. Så. Kommer han ikke tilbage? Så må du ud og lede efter ham, ikke? Så han er helt til at fange sig ud. Og jeg er om at faktisk fange sig ud. Jeg er lige ved at filme din kat. Hvorfor gik du? Jeg tænker lige, at vi filmer ham, så kan jeg være, at han lige sætter i løb efter en fugl.